Så her har vi materialerne, vi har brugt i vores forsøg. Vi har brugt noget lagereddike, noget natron, en flaske selvfølgelig til at putte det hele ned i, en pose til at have natron i, en prop til at sætte det hele plads, 3 blyanter, så den kan holde sig selv oppe, når vi skal stille den på hovedet, og noget tape til at holde alle blyanterne på plads. Her er vi i gang med at fylde noget eddike i vores færdige raketter, og så er vi egentlig bare klar til at fyre dem af udenfor. Skal I ikke ryste dem? Ja. Og så skal I stille jer, sådan, så de ligesom, du ved, så man kan se jer for size reference. Sjov. Ej! Oh my fucking god! Yes, som I kan se herovre, så har vi en reaktionsskema, som allerede er afstemt. Og det er en reaktion mellem eddikesyre og natron. Som I kan se, når de to reagerer med hinanden, så får vi en væske, som er en blanding af begge to. H2O, som er vand, og CO2, som er vores gas. Så i opgaven fik vi at vide, at vi skulle bruge 5 gram natron og 200 ml lagereddike. Men fordi der kun er 5% ren eddikesyre i lagereddiken, så skulle vi lige lave nogle beregninger for at finde ud af præcis hvor mange gram vi brugte. Og der tog vi så densiteten af de her 10% vi så havde i alt, fordi det så var 200 ml. Og det fik vi så til 10,5 gram eddikesyre. Skal jeg sige? Yes, så skal vi beregne molarmassen af de her ting derovre. Vi starter med eddikesyre. Som I kan se, den består af Si, som vejer 12 plus, altså 1 gang 12, fordi der er 1 carbon herovre, plus 3 hydrogener, der vejer 1 hver. Så 3 gange 1 plus et carbon igen, som er 12, 1 gange 12, plus 2 oxygener, som er 16 hver. 16 gange 2, eller 2 gange 16, plus hydrogen til sidst, som er 1. Det svarer til ca. 60 gram per mol, og resten har vi gjort det samme med det hele. Altså. Ja, så har vi så skulle beregne stofmængden, og vi har brugt den formel her, altså lille m divideret med store m. Så har jeg så sagt 10,5 divideret med 60, og det giver så 0,175 her ved eddikesyren. Og samme har vi igen gjort hele vejen ned. Men i det her tilfælde har vi så fået 0,175. Da vi så regner den næste, får vi altså 0,059. Hvilket vil så sige, at den her eddikesyre er overskydende, og natron er den begrænsende. Det vil altså sige, at mængderne ikke er ekvivalente. Så vi har en opgave herovre, hvor der står, hvor mange liter gas vil der maksimalt kunne dannes ved standard temperatur og tryk. Vi skal beregne volumen, og til det skal vi bruge den der formel herovre. L står for stofmængde, R det er gaskonstanten, T er temperatur og pi er tryk. Nu har jeg skrevet alle mine tal i formlen, som man kan se 0,059, som var vores begrænse, og 0,0831, som er vores konstant, og 293, som er vores temperatur i Kelvin selvfølgelig, og pi er tryk, vores normale tryk, 1 bar. Så vores resultat blev 1,416 liter, hvilket så også betyder, at når den her raket springer, hvilket den jo så gør, er jo fordi, at der ikke er plads til 1,416 liter gas inde i flasken. Så den bliver nødt til at udligne ved at sige... Nu har vi sådan ændret på den der 293, fordi den dag, vi lavede forsøget, så var der 10 grader udenfor, og ikke 20, som er normale temperatur. Og som I kan se, hvis vi beregner det her ud, så får vi 1,38. Ja. Så det var ikke en stor forskel. Nej.